for venner. Det er Carl. Han har skrevet dit navn i sin hånd, da han skød sig. Du bliver nødt til at komme herover, Carl. Jeg skal til Bornholm. Han brugte de sidste 7 år på en sag om en pige, der blev fundet død oppe i et træ. Alberte Schneider-sagen. Han var din ven. Vi kendte hinanden, vi uddannede sammen. Det troede du vist. Han var jo fucking religiøs, altså. Alberte Schneider-sagen trukket hele øen op. Hej, Carl. Assad, hvad fanden laver du her? Rosa ringede efter mig. Har du enkelt eller dobbelt seng? Du kommer ikke til at sove her. Godmorgen. Rapporten antager, at hun bliver ramt derovre, ryger op, lander på grenen. Hvem fanden er hun røget helt derovre? Jeg havde et forhold. Jeg var forelsket i Alberta. Indtil hun blev gravid med en anden. Min søn er ikke morder. June. Du fatter ikke en skid. Hvad fanden skal jeg lade jer gøre? I laver jo fuld efterforskning bag min ryg. Hvorfor lukker du den sag? Skal du være med at holde din kæft? The Osiris Academy of Enlightenment. Det er klart, at jeg husker dig bag det. Jeg husker dig med. Det er fandme voldsomt at se nogen skyde sig selv. Har du brug for at tale? Jeg har brug for, at vi arbejder. Alberte var en del af alt det der. Rose, du kunne blive en af dem. Atu er vores spirituelle ledere. Det der er med dig, Vak, som altid, det er, at du er dum. Godt gammeldags. Dum. Dum på bunderøvsmåden. Dum. Jeg er belastet med alt det gamle lort, Carl. Han var så bange. Rosa er derude. I blandt dem. Skal han være derfra? Rosa, er det godt, det her?